Adria bliver hvert år ved med at forny sig. Hvert år kommer der noget nyt. Alpina-serien her, den kom for et par år siden, og dengang var den virkelig en sensation, fordi Alpina-serien er 100% glasfiber. Det vil sige, både sider og tag er glasfiber. Og hvad betyder det så i forhold til aluminium? Jo, det betyder jo, at for eksempel haglskader, det er stort set ikke set på en Adria Alpina. Faktisk kan de sider her og det her tag klare et tryk fra et havl på omkring 300 km i timen. Og da et havl kun kommer med omkring 60 km i timen, ja, så kan du godt se, så er det jo ikke noget problem. Nå, men nu skal vi ikke kun snakke om glasfibersider og glasfibertag, fordi der er meget andet spændende ved den her vogn. Jeg vil starte heroppe foran, og her er faktisk en stor nyhed. Fronten her, det er helt nyt i år på hele Alpina-serien, og den kalder de iShape. iShape betyder intelligent, innovativt og integreret. Hvis du kigger på fronten her, så er den faktisk modulopbygget i tre moduler. Og det vil sige, at hvis du for eksempel skader dit ene hjørne på campingvognen, ja, så kan du faktisk gå til din forhandler og nøjes med at få skiftet det ene hjørne ud. Og denne modulopbygning, det gælder både for forenden og for bagenden af campingvognen. Integreret. Bemærk, hvordan at rangerhåndtag, hvordan gaskassen, hvordan vinduet er blevet integreret i fronten. Som navnet jo antyder, så er det her jo en vogn, der er beregnet til hele års brug. Ellers havde den jo nok ikke heddet Alpina. Og i kraft af den hedder Alpina, så er der jo selvfølgelig også en skiboks. Og det er jo ikke bare en skiboks, nej, den er faktisk gennemgående hele vejen igennem vognen. Så den er altså 2,5 meter her. Og man kan selvfølgelig åbne den på den anden side også. Men nu er skiboksen jo ikke det eneste opbevaring, der er her. Hvis du følger med lidt længere ned af her. Og der er også en stor lastelue her. Det, at der er en lastelue, er jo sig selv ikke noget nyt, men den er faktisk blevet ekstra lang. Den er omkring 1,5 m lang nu, så der er rigtig god plads til at komme ind. Og så er det også lige værd at bemærke, at varmerørene her er beskyttet, så der er nem adgang til at komme ind under sengen her med, hvad man nu skulle have derinde. Opbevaring, det er der altså masser af. Det her skab er jo en af de ting, som jeg jo personligt synes er rigtig, rigtig smart. Og det her vil jo kunne bruges både sommer og vinter. Et kæmpestort opbevaringsrum her. Nu skal jeg altså lige op og kravle en gang. Det har en hylde her, som man kan klappe op og ned. Hvis man har brug for meget plads i højden her, så klapper man den op. Og hvis ikke, så har man den nede til at lægge ting på. En ting, der er værd at bemærke, det er, at der faktisk er det, jeg kalder brusebund her. Med en prop i, så stiller man våde skistøvler, våde gummistøvler, hænger vort regntøj op. Ja, så løber vandet altså ud herindefra. Som standard på Alpina i 2013, ja, så kommer det her stik også. Der er det hele som integreret i. Der er strømudtag, der er 12 volts udtag, og der er tilslutning til TV og satellit. Og der sker jo hele tiden små og større forbedringer. Og en ting, du kan se, det er også designmæssigt. Alpina-serien her har igen ændret design udvendigt. Den har fået nye, flotte stafferinger. En ting, jeg synes er lidt sjovt ved de nye stafferinger, er, at alt efter hvordan lyset falder, ja, så ændrer farvespillet sig i dem. Så de ser helt anderledes ud fra en vinkel, end de gør fra en anden. Man skal også bemærke, at Adria Alpina-serien kommer stadigvæk med sejsvinduer, som er rigtig, rigtig gode varmeisolerende. Bemærk også, at der er kommet en ny fortændslampe med LED-lys. Her på bagenden af vognen, der kan man også se det nye iShape. Som jeg sagde før, så er det moduler bygget i tre moduler. Og her kan man også se, at baglygten er blevet integreret her i panelet, ligesom at rangerhåndtaget er. Rundsidegruppen i denne Adria Alpina 743 UX er jo kæmpestor. Der er jo plads til en hel fest her. En ting, det jeg synes er rigtig smart, og det er, at der er standard med søjlebord. Og ikke bare søjlebord, men nej, faktisk et søjlebord, du kan flytte rundt på. Så det er ikke et af dem, der er skruet ned i gulvet. Du kan for eksempel tage bordet ud i fortaget, hvis du får brug for et ekstra bord der. Eller det kan rykkes frem og tilbage, hvis man har brug for lidt ekstra plads til at komme ind i sædegruppen. Samtidig så er det jo selvfølgelig muligt at redde den her sædegruppe op til en, jeg vil lige sige, en masse ekstra opredninger, for det er jo lige før, det er det. Egentlig er det jo bare til to, men har man 3-4 børn, så tror jeg faktisk, de sagtens kunne sove. Den er rigtig, rigtig stor. Andre smarte ting her i sidegruppen, jeg ser her bagved, der er der en god aflægningshylde, og der er endda en stikkontakt, som man kan sætte ting til opladning. Der er masser af godt indirekte lys, der er masser af skabe til opbevaring, der er endda et specielt skab til dine vinglas og et specielt skab til dine vinflasker. Det synes jeg er rigtig, rigtig smart. Og hvis du kigger på sejsvinduerne, ja, så er det selvfølgelig med integreret mørklægningsgardin og myggenet. Det, jeg synes er smart ved de her mørklægningsgardiner, det er, at de kører op nedefra, så man kan faktisk undgå at få indsigt ind i campingvognen, hvis man kan sige det sådan.
En anden ting, der følger standard med denne Avery Alpina, er en radio med indbygget CD-afspiller og integreret højtaler. Det er et Pioneer-anlæg, som man har faktisk også god lyd med på farten. En af de virkelig smarte finesser, jeg bemærkede, da jeg kom ind i den her Avery Alpina, det er TV-beslaget. Det er monteret herinde i skabet. Trækker bare TV'et ud. Beslaget er monteret på en skinne i loftet. Så kan man se rigtig godt TV fra rundsidegruppen. Man kan stå og lave mad, mens man ser fjernsyn. Man kan ligge i en stor dobbeltseng. Eller man kan ligge i køjerne her. Det synes jeg altså er rigtig, rigtig smart. Nu har jeg jo så valgt at løsne det fra starten af, men selvfølgelig er der nogle gode låsebeslag på, så det ikke bevæger sig under kørselen. Og det er der selvfølgelig både direkte på TV'et, men også oppe i loftet, så at det bliver der, hvor det skal være. Midt i campingvognen her, der er køkkenet og køjerne placeret. Og bemærk lige køjerne her, de er altså noget bredere end normalt. De er faktisk hele 80 cm brede. Og det er gode allergivenlige koldskumsmadrasser, så der er også rigtig god sovekomfort. Hvis børnene har brug for lidt privatliv, så er der gardiner, der kan trækkes for, og så har de jo deres egen lille hyggehule her. Køkkenet i den her Adria Alpina 743 UX er jo næsten enhver husmors drøm. Prøv lige at se med køkkenbordsplads. Det er altså en rigtig dejlig ting. Og udover det, så er der jo selvfølgelig et spinflow komfur med 4 gasplus, gasbageovn og grill. Så ja, det er jo stort set som derhjemme. Vasken er gemt under den her smarte afdækning, som man enten kan tage helt af, eller bruge delvis, så man også kan bruge noget af det som køkkenbord. Og så ser I armaturet her. Det er altså også rigtig flot design, synes jeg. Der er selvfølgelig også rigtig meget opbevaringsplads her i køkkenet, i kraft af, at køkkenet er så stort. Så der er masser af skabe og skuffer, og selvfølgelig en emhætte. Og nu da vi taler om skuffer, ja, så er der altså kommet noget nyt i år på Adria Alpina. Prøv lige at se her. Der er kommet sokklås. Bemærk også her i køkkenet, at der er masser af godt lys. Der er lysbaldakinen heroppe, og væggen herinde bagved, der er, hvor der er en masse indirekte lys. Og den er rigtig rengøringsvenlig. Her ved siden af, der har vi det store 190 liters køleskab. Og ikke nok med, der er rigtig god plads i køleskabet, der er udtalelig frostboks. Den kan tages ud, hvis man ikke vil bruge den som fryser, så har man ekstra meget køleskabsplads. Ovenover her, ja, det er måske lidt højt oppe, men muligheden er til stede. Der har man mulighed for at sætte en mikroovn. Og faktisk er man ikke til at lave en masse finurligheder, fordi der er et stik derinde, så det er bare at sætte den ind, og så er den klar til brug. Forældreafdelingen i denne 743 UX er faktisk også rigtig stor. Der er en stor dobbeltseng med, bemærk lige, elevationshovedgærde, som man nemt kan klappe op og ned. Der er god aflægningsplads herover. Der er masser af skabsplads, igen masser af indirekte lys. Ovenover sengen er der en klap ned køje, og når den ikke bruges som køje, eller hvis man ikke har brug for den som køje, ja, så er der altså to fine skabe. Her i soveafdelingen er alt panelet også placeret, og det er jo selvfølgelig det nye 3010, som er rigtig betjeningsvenligt. Når jeg er her i soveafdelingen, så er der lige nogle ting, jeg lige vil bemærke, og det er lysstyringssystemet her. Hvis jeg nu for eksempel har glemt at slukke lyset nede i den anden ende af campingvognen, så behøver jeg faktisk slet ikke at stige ud af sengen. Jeg kan bare trykke på den her knap, så slukker lyset i hele campingvognen. Nu har jeg løftet forældresengen op, så man kan kigge ned i det store opbevaringsrum nede under sengen. Og der er det jo lige værd at se, at der faktisk er dobbeltbund i alle magasiner i vognen her. Og det er det jo fordi, at det er en vogn, der er beregnet til at blive brugt om vinteren også. Og bemærk også, at der er jo utrolig meget opbevaringsplads hernede. Så alt hvad man har af havemøbler og det hele, det kan bare komme af vejen her. Og nu er vi jo slet ikke færdige med den her rundvisning endnu. For det herinde bagved, der er altså noget af det bedste. Herinde er der et stort endebadeværelse. Der er stort separat brusekabine, der er selvfølgelig toilet, der er vask og igen masser af opbevaringsplads. Tilladte totalvægt på Adria Alpina 743 UX er faktisk 2500 kg. Og da egenvægten på vognen er omkring 1850 kg, ja, så har man faktisk næsten 700 kg at gøre godt med til bagage. Og det må man sige, det er rigtig meget. Adria Alpina her er designet til at blive brugt hele året. Også når vinterens frostgrader står derude og banker hårdt på.